Julemærket er nu blevet en institution i det danske samfund, og hvert år den anden søndag i advent holdes der landet over julemærkemarch, hvor der samles ind til julemærkehjemmene. I 2015 finder marchen således sted den 6. december. Ideen til, at postvæsenet skulle sælge et ekstra frimærke ved juletid med indsamling til godgørende formål, blev skabt af den senere postmester Ejner Holbøl i 1903. Han blev født i 1865 på Østerbro i København og ville egentlig have været sømand. Men helbredet var ikke til sølivet. Han gik derfor i land og blev ansat ved postvæsenet. Han startede på avispostkontoret på Købmagergade og blev senere postmester i Gentofte og til sidst i Charlottenlund. Det var som ung postassistent i Købmagergade, at han i 1903 fik ideen til julemærket. Det første julemærke kom i 1904, og overskuddet ved salget skulle tilfalde arbejde med tuberkulosebekæmpelsen. Siden er der blevet oprettet i alt 4 julemærkehjem, der i væsentlig grad drives af midler fra salget af julemærkerne. Norge begyndte at udsende julemærker i 1906 og Finland i 1912. Svenskerne var begyndt at trykke et mærke til fordel for tuberkulosebekæmpelsen allerede i 1904, men først i 1909 blev det knyttet til julen. Fra 1907 til 1916 udkom der specielle julemærker i Dansk Vestindien, og siden har hele verden antaget denne danske skik. De første danske julemærker havde intet julepræg. Kun mærket i 1913 havde et egentligt julemotiv med både juletræ, engel og nisse. Men ellers var motiverne nationale mærkedage og kongefamilien. Julemærket i 1926 blev en ren skandale. Datidens største plakatkunstner, Valdemar Andersen, udførte det år sit andet julemærke. En delfin med en kæmpe baby, holdende et ris eller en træfork i hånden. Det blev et af de mest kritiserede julemærker overhovedet. Motivet var et surrealistisk billede, som Valdemar Andersen havde tegnet allerede i 1908, da hans søn Ib var 1 år gammel. Valdemar Andersen var så glad for denne tegning, at han brugte den igen og igen, blandt andet som loftmaleri i arresthuset i Aalborg i 1922, og i 1926 omsatte han det så til julemærkeformatet. Motivet kan hentyde til en græsk myte om en dreng, som rider på en delfin. Drengen har en træfork i hånden, ligesom Poseidon, havets gud, havde til at piske havets bølger med. Størrelsesforhold i motivet er helt hen i vejret. Drengen er alt for stor, og delfinen er lille, så den i sin helhed kan være på billedet. Der var mange reaktioner fra offentligheden, da dette års julemærke udkom. En dame fra København fandt det så grufuldt og farveløst og grimt, at det skamskinder et hvert julebrev. Hun og hendes veninder købte mærkerne for den gode sags skyld og kastede dem direkte i kakkelovnen. Mærket blev kaldt stygt og grimt, og vi burde nægte at sælge dem, var kommentaren fra personalet på et posthus. 1926 julemærket med drengen og delfinen opnåede katastrofalt lave salgstal. Og siden den tid har man valgt at lade samtlige julemærkers motiver handle om jul og hygge. Den lille dreng på mærket, Ib Andersen, blev i øvrigt selv senere en stor plakatkunstner. Det er ham, der er mesteren for den berømte Tivoli-plakat med ballongyngen fra 1943, genoptrykt i 1952, og det er ham, der blandt andet i en periode tegnede motiverne på flere serier af danske pengesedler fra 1940'erne, 50'erne og 60'erne, plovmanden, gravhøjen, firbenet osv. I 1946 kom det mærke, der markerede, at adventskransen i løbet af krigsårene var blevet folkeeje. Og i 1948 kom julemærke nummer 44. Det vil nok hidtil mest populære julemærke, der viste en lille dreng med nissehue og julelys og en detalje af et juletræ. Et mærke, som i sjælden grad gengiver varmen, hyggen, ja næsten duften af juletræ, udsendtes i 1951. Det var første gang, et motiv bredte sig ud over flere mærker, så det samlede julemærkeark fremstod som en helhed. Succesen blev gentaget i 1956 med grangrene, pynt og honningkager,
og siden er det blevet almindeligt, at arkene fremtræder som en dekoration i sig selv. Det gælder også det ark, som dronning Margrethe har skabt til dette års julemærke.